Hej og velkommen til Parfume Challenge. Jeg ved godt, at jeg har lavet sådan en Parfume Challenge før, men jeg har gode nyheder i dag. Vi har fået nye parfumer hjem, så ja, lad os prøve den. Den her, den går ikke helt, hvis jeg trykker på den knap der, som får mig til at spraye, for den er møg pisse fuckerstyr. Så den må man ikke. Så men jeg kan lige vise dig den. Shit man, det er nemlig min mors. Her, det er det der. Det dufter godt. Men den må vi ikke tage, så jeg lægger ned på plads. Jeg kommer til at blande dem lidt sammen. Det er min egen. Så dem kan jeg jo så bestemme over. Nu skal vi se her. Det her, det er en der her. Cuba. Lad os prøve det. Den dufter faktisk meget godt. Den giver jeg 10 stjerner. Giver jeg den der. Så prøver vi Cool Water. Den skulle i hvert fald dufte godt. Jeg fik det lige i munden. Den dufter godt. Den giver jeg også 10 stjerner, den her. En af klart vil kunne anbefale dig, jeg at købe. Så prøver vi den her. Jeg ved ikke helt, hvad den hedder. Den dufter faktisk også godt. Men jeg giver altså kun 5 stjerner til den her, fordi at den dufter ikke nær så godt som de andre. Så dufter det sådan en Adidas Power. Det kan sgu dufte. Lige 2 sekunder. Den dufter godt. Den giver jeg også 10 stjerner, den der. Hvad dufter den her? Den dufter også godt. Ved du hvad? Den giver jeg også 10 stjerner. Og der var en deodorant. Den skal med. Der var også den her. Den dufter meget godt. Den giver jeg faktisk 11 stjerner. Så ja. Hmm. 10 stjerner til den også. Så lad os se den her. Hvordan fanden? Den dufter sådan lidt midt imellem. Men jeg siger også, jeg giver den også 5 stjerner, den der. Nå, men tak fordi I så med. Og i dag kommer den måske også en podcast. Tak for i dag. Hej.